Hej alle sammen. Vi er næsten klar til eliteskud i morgen og den helt store følgedag. Følgefinaler fra klokken 9 i morgen formiddag her i arenaen. Det bliver mega spændende. Desværre for dem, der ikke har noget at købe billet til morgendagens aftenfest, så er det for sent. Vi har solgt 925 billetter, og alt er udsolgt, så det er jo fremragende. Lad os håbe, vi får udsolgt det følgende i morgen aften til auktionen. Vi har i hvert fald en kollektion som aldrig før. Som I kan se, så er hele hallen klar. Den nye storskærm er installeret, og bordene er dækket op i halvdelen af hallen. Når I kommer i morgen, så sker der alt muligt andet end her i hallen, så udenfor kan I se championatskvalifikationer for 4- og 6-årsheste. I kan se Grand Prix Dressur, og på springbanen er der masser af aktivitet hele dagen med Dansk Hestforsikring, Youngster Cups første afdeling og store springklasser. Velkommen til Vildersborg.